Goddag alle sammen, og velkommen til min videodagbog. Mavs videodagbog. Jeg er en ægte furry, jeg er en gammel furry. Furries. I kan godt lide at klæde sig ud. Jeg kan faktisk simpelthen tage hue på, og så hat på, og briller. Så er jeg klædt ud. Nu furries lige klæder sig ud som klovne. Så sådan er det. Og så furries, I kan godt lide musik. Furries elsker musik. Furries elsker musik. Det er meget vigtigt at pege på det, at furries elsker musik. Og så har jeg to mundhappe. En billig en og en blues en. Den er ikke så dyr, den her. Vi er ikke så dyr. Den her, der kan man smille melodier på. Og den her, der kan man smille blues på. Og så vil jeg spille lidt blues på, så jeg øvede et stykke tid. En måned eller to har jeg øvet på den. Jeg kan ikke spille så meget, men jeg gør mit bedste. Så, mund op. Og så vil jeg spille lidt guitar for jer. Jeg kan både spille guitar, mundharpe, og så har jeg også min egen trommemaskine. Jeg er en erfaren tromme. Jeg er en erfaren musikant. Men når det skal siges, at jeg er en erfaren musikant, så er jeg amatørmusiker. Det er kun på amatørbasis, jeg laver musik. Det er kun en hobby. Jeg lever ikke af det. Men jeg er en ægte furry. Jeg er en furry, der godt kan lide musik. Så i fremtiden, der vil jeg lave mere musik, end jeg vil lave videodagbøger. Der vil nok komme nogle videodagbøger en gang imellem. Så sådan er det. Og så vil jeg spille guitar for jer. Ja. Det er Olsenmanden. Og så vil jeg spille lidt musik for jer på min trommemaskine. Og man kan sagtens bruge Audix i det, og man behøver ikke en trommemaskine. For hvis du bare har en guitar eller en mundharp, så kan du for eksempel tage en mundharp, og så kan du lave noget beatbox. Og hvis du ikke har en mundharp, så kan du lave noget beatbox for eksempel. Beatbox, jeg er ikke så god til beatbox, men jeg prøver det mindste at blive god til det. Og beatbox, det lyder nogenlunde sådan her. For eksempel et rumme. Det er hi-halsen. Det er en meget blød tromme, så det er sådan en blanding af bas og tromme blandet sammen.
og når du skal lyde som en tromme, så folder du læberne ind mod tænderne, og så laver du som en mobbelyd. Så hvis du ikke har noget musik, så kan du bare lave noget beatbox, og så kan du putte beatbox ind i Audax City, og så kan du rap, eller synge eller jolle ind over musik, eller ind over Audax City. Og hvis ikke du har, og hvis du ikke du kan finde ud af beatbox, jamen så kan du for eksempel slå ned i bordet. Og du kan også bruge glas og tallerkener til at slå på alt muligt. Brug det som trommer. Der er mange muligheder. Hvis ikke du har så mange penge, så kan du bruge det, du har. Jeg har heller ikke så mange penge, men jeg er god til at spare penge sammen. Jeg har ikke så mange penge. Og så vil jeg spille lidt musik for jer. For eksempel en trommemaskine. Og så, jeg kan også lave melodier. Klaver. Og så kan man også spille musik. Og min trommemaskine, det er for eksempel hiphop musik. Og jeg vil prøve at lave en musikgren, der hedder Fruitcore. Det er en blanding af hiphop trommer og Tetris musik, eller Super Mario musik. Det er Fruitcore. Og I kan se, jeg bruger Audax City. Så jeg lægger den ind på. Man kan også bruge Cubase. Det er min trommemaskine der. Så kan man spille musik. Og det er min tracker. Og den forbinder højtaleren og trommemaskinen. Det er den putter man i computeren. Men det er noget gammelt lort til efterhånden det her. Men det virker da endnu. Det virker endnu. Skål i cola.
så man kan jo for eksempel jodle ind over hiphop musik for at ødelægge musikken. Når du skal skabe en ny musikgren, så skal du ødelægge de gamle musikgren og mix dem sammen. Så bliver det til en ny musikgren, når du mixer gamle musikgren sammen. Og jeg er ikke så god til at jodle, men jeg har øvet mig i 2 uger. Og det lyder nogenlunde sådan her. Ja, sådan er det. Alle kan jodle. Nogle har mere talent for det end andre. Hvor god jeg er, det ved jeg ikke. Men jeg øver mig. Så, furries, vi elsker musik. Alle furries elsker musik. Der findes forskellige kulturer og traditioner inden for furries. Der er mange forskellige kulturer og traditioner inden for furries. Så sådan er det. Kan I have en god weekend? Hej hej.